Det går da. Ja, ja. Kan du jeg tror en lille smule længere bagud, så er den der. Oh shit. Nå. Ja, det burde være skal der nu. Skal vi lige tjekke den sammen der? Se om det hjælper på det. Det er jo... Det burde det gøre. Ah, det er sgu ikke helt nok. Men nu kan du se, at jeg styrer på det, så kan du ikke bare lige blive stående og sige stop? Jo, jeg kan godt forsøge på det. Super. Jeg går bare lige lidt væk. Jeg tror det. Prøv der. Hvis du kan høre. Er vi der? Jeg kan bare ikke komme om til min bil. Så ikke så meget værter. Nope. Hvad gør vi så? Vi skal over meget mere. Yes. Jeg ved ikke. Øj. Jeg hen til næste tank. Og se om det virker. Ja, du skal vist lidt mere tilbage. Bare en smule mere. Tør jeg snart at stå her mere? Nope, det er der ikke. Hvad med dig? Nej. Du har lidt et problem. Er der ikke? Nope, det er ligesom om den her tank ikke vil. Det bliver et problem at få den op igen. Ved du hvad? Skal jeg ikke bare lige tage dig med til ned til depotet, så kan vi lige fat i den der. Jeg skal gerne være lidt bench på, når den er. Jo. Det kan vi sagtens sige, at vi gør. Særlig. Nå, nu virkede det. Ja, nu virkede det, Omar. Nå, det virkede bare ikke for mig, men så skulle jeg være derhen ad, hvor du stod. Jamen så tanken er lige færdig, så skulle det være fjonge long. Tank. Yes, det er fint. Så bare håber på, at betjeningen også gælder for dit øjesyn. Det må jeg se, når det er. Hold da op, den kræver godt nok meget der. Shit. Ja, det er sikkert en dyr omgang. Ja, det var godt nok en tus der. Ja, okay. Det er dyrt at åbne tank i dag. Jamen det er det. Super, jamen prisen i alt for lige at komme ud, det er plus benzin, der er til 6.000 i alt. 6.000? Ja. Så det er jo til at overkomme. Ja, ja. Normalt så kræver vi en 20.000 for at komme herud, men jeg vil hoppe af i dag, så ja, okay. Så jeg kræver ikke. Simon Møller, eller jeg kan ikke udtale. Møller, ja. Møller, det er det. Ja. Og så var det 6.000. Har du så fået det? Super! Ja, det må jeg modtaget. Super, jamen så håber jeg, at du kan komme videre herfra. Jeg venter lige og ser om... Yes! Og lige så du får startet bilen. Yep. Ja. Sådan. Yes. Godt nok, jamen vi snakkes ved. Ja, det gør vi. Hej. Og tak for det. Ja, for det. Vil ikke kun... Du har bare to ting på, eller hvad? Her, eller du har ikke også... Altså bikinien og så den der ekstra top, eller hvad det er, så du har på? Ja, den hænger, ellers hænger den sammen på bikinien, den røde, det røde du hang. Jeg ved ikke om det er noget tøj, der hænger sammen. Nu hopper... Den er lidt fra den der, eller sådan her. Nu hopper jeg ned herfra. Kan du se, hvor jeg står? Ja, det går. Husk nu, jeg kan ikke blive derop. Jeg fik så ikke hoppet. Rullefald er det hele ned i vandet. Åh, det er altid godt med en svømmetur.
Ja, det er nok bedst. Så laver vi lige... Udspringen... Åh, det er godt med en lille dykker i din pool, du, eller den pool, der er i det her bosted, hvor der er flere. Så helt store. Glem at tage dem af. Altså, for det hus, jeg skal have, eller hvad? Det er hårdt det her. Hvor mange gange kan du svømme frem og tilbage? Mange kan du svømme frem og tilbage hurtigt? Og Sofie? Så du hovedspringet er lavet. Så du det hovedspringet er lige lavet der.